Jeg er lige på vej ud til vores pantcontainer, som vi fik lavet, dengang vi lavede Danmarks indsamling. Jeg hedder Michael Sørensen, og jeg er afdelingsleder her på True North Efterskole. Vi var med i efterskolernes pantindsamling i 2023. Det var simpelthen nogle elever, der fik lov til bare at udsmykke vores pantcontainer, som nu har fået en fast plads herude ved siden af alle vores andre container. Så hver dag, når man går ud med sit skrald fra værelset, så bliver man lige mindet om, hov, skulle vi ikke samle ind til Danmarks indsamling også? Det var fedt at være en del af projektet med pantindsamling, fordi vi har ret ofte nogle flasker, der står hister her, og eleverne laver næsten hele kunstinstallationer med gammel pant, som aldrig bliver afleveret, og i deres øjne ikke rigtig har en værdi. Det motiverede eleverne rigtig meget, det her med at vide, at der var nogen i den anden ende, som fik noget ud af at putte noget i den her container, og prøve at pege på den om bagved. At bare det at lægge sin gamle coladås deri, så kunne det gøre en forskel for nogle andre. Så det var, der var helt sikkert en motivation i, at noget, der egentlig måske i deres øjne var skrald, det blev faktisk måske til guld for nogle andre. Det projekt, som Danmarks Indsamlingen havde i år, var et, som også resonerede hos vores elever. De kunne godt se, at det kunne jo lige så godt have været dem, som ikke havde det lige så fedt, som vi har det rent faktisk. Vi brugte det i undervisningen. Vi brugte det i alle kulturfagene selvfølgelig, især sprogfagene. Her gav det rigtig god mening at bruge tekster, som henvendte sig til de her udsatte børn, eller om de her udsatte børn og unge. Vi brugte det faktisk også i matematik, fordi der var rigtig meget matematik i selve pantsystemet. Så vi fik faktisk lige pludselig lavet sådan en krølle på, hvordan er det egentlig, når vi går op og afleverer pant. Hvor meget får man ud af det, og kan vi rent faktisk måske lave en beregning på, hvor meget er der i den her sæk, inden jeg afleverer den. Det var nogle ret fede opgaver, vi fik lavet. Som skole, så brugte vi kampagnen til at helt sikkert profilere, at vi også har noget at sige i den her verden. Vi sad alle sammen og holdt øje, når der blev vist navne i bunden af skærmen til selve indsamlingsshowet, står vores navn der nu, og selvfølgelig betyder det noget, at vores navn kommer med i et stort indsamlingsshow. Vi brugte det også i vores egen markedsføring af skolen, så vi har også et projekt, som ikke bare peger ind af, men vi også peger ud af i verden. Det var fedt at have Danmarks Indsamling som sådan et stort fælles projekt.